God aften, mine damer og herrer. Jeg er her i studiet på stue 1 på Bispebjerg Hospital. Psykiatrisk skadestue, hvor jeg nok vil blive overført til min faste afdeling på Rigshospitalet, hvor de specialiserer sig mere i min form for problematik. Det bliver jeg nok i morgen. Men jeg tænker, jeg lige her til aften vil læse et lille digt op for jer, som jeg kalder tilknytningsforstyrrelse. Det kan godt være, at jeg lige skal have noget vand først. Lige smøre ganen lidt, før jeg skal tale. Husk at trække vejret, Stig. Du skal have ild til hjernen, ellers så sker der en mulig mystisk. Og du skal have frugtsukker. Og du skal huske at være nede i din krop og have varme tøj på, når du er udenfor. Dit maniske kvej. Har mit digt her. Er klar? 3, 2, 1. Den gamle slange snor sig igen og hvisker, at den stadig er min ven. Og at jeg da bare kan lade min dør stå på klem. Og at fjernsynet derude ikke lukker onde ånder herind. Gadelygten blænder. Okay, jeg starter lige forfra. Jeg er helt kok, så jeg er stadig manisk, ikke? Det kan være, jeg lige skal sidde ned for at koncentrere mig, i stedet for at vandre rundt. Sådan en ting ad gangen. Det kunne være, det var en god idé. Lige have noget tålmodighed med mig her. For jeg vil gerne lige tage den ud i en køre. Det fortjener den, for jeg synes, det er godt. Og det er mere effektfuldt på den måde, hvis jeg klokker i det hele tiden, så bryder det ligesom the spell, ikke? Den gamle slange snor sig igen og hvisker, at den stadig er min ven. Og at jeg da bare kan lade min dør stå på klem. Og at fjernsynet derude ikke lukker onde ånder herind. Gadelygten blænder, men jeg har ikke et gardin. Inde fra stuen høres der et højt påtaget grin. Og jeg ser mit skelet for mit indre syn. Og mor kan jeg ikke trøste mig. Arvesønnen er i byen. Spooky. Er det godt?